أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أحمده واستعين وأؤمن به وأتوكل عليه وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وأفضل السفراء حبيب الله العالمين بالقاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره المشركون. صدق الله العلي العظيم. ففخامس كل إنسان جنكم سنة صندي ميم سنة سلوات ومحمد وآل محمد. I de her netop mindes vi Amirul Mu'minin, Imam Ali alayhi salam, Ali ibn Abi Talib, salawatullahi wasalamu alayhi. Og sidste år mindes jeg har talt en del om hans egenskaber, så vi vil ikke gentage det så meget, men mere fokusere på nogle af de ting, vi skal være opmærksom på i forhold til, hvad det egentlig er, vi foretager os i vores liv. Gennem de her personligheder. Verset, vi lige nævnte, går kort sagt ud på, at visse mennesker ønsker at slukke Guds lys. Og med Guds lys menes der vejledningen. Vejledningen til den rigtige vej, til Guds vej. Gennem profeterne, gennem imamerne. Og særligt har vi tafsir, at der i det her bestemte vers hentydes til Amirul Mu'minin alayhi salam først og fremmest. Og grunden til, at der hentydes særligt til ham, er både af historiske årsager, at det var ham, som der var den første imam, og den, som der skulle efterfølge profeten, sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wa sallam. Men udover det, har det også noget at gøre med den position, som Amirul Mu'minin alaihi salam havde og har hos Allah subhanahu wa ta'ala, hos Gud. Fordi når vi kigger på, hvilke imamer, der kom i hvilken rækkefølge, så er det ikke tilfældigt. Dermed ikke sagt, at den første imam er den, der har det højeste niveau, den sidste imam er den, der har det laveste niveau. Men lige præcis i forhold til Amirul Mu'minin, i forhold til Sayyidah Zahra Salamullah alayhi, der så selvfølgelig ikke er en imam. Og efterfølgende Imam Hassan og Imam Hussein, så har vi, at den rækkefølge er den rækkefølge, som de har hos Gud. Efterfølgende er der så med de resterende imamer forskellige meninger omkring, hvilke imamer, der har højere og lavere position henholdsvis. Men lige præcis Amirul Mu'minin er alle sikre på, at efter profeten sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, var han den person i hele universet, det vil sige fra Adam alaihi salam indtil dommedagen, den person, der har det højeste stadie hos Gud, udover selve profeten. Og derudover var han også den, der historisk set led på profetens side og skulle have efterfulgt profeten sallallahu alaihi wa sallam, og derfor kan vi sige, at det her vers omhandler specifikt Amirul Mu'minin, og derefter selvfølgelig også de resterende imamer i forlængelse af Amirul Mu'minin, det vil sige forlængelse af den egenskab, de har af at være imamer. Guds repræsentant på jorden, dem som der skal vejlede menneskeheden og retlede menneskeheden indtil dommedagen. Et vers, som der er det her vers, jeg lige har nævnt, er i sura Toba, og er nummer 32. Et andet vers, der er i samme sura, sura Toba, og er nummer 129, er i forhold til profeten, sallallahu alaihi wa sallam, men jeg vil stadigvæk, hvis jeg gerne vil sende salawat, så sende ordentlig salawat. En ordentlig salawat. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Øje nummer 129, som der er i forhold til profeten sallallahu alaihi wa sallam, men som jeg nævner i den her sammenhæng i forhold til Amirul Mu'minin, alligevel i og med, at han er profetens stedfortræder, og i forhold til alle de aspekter, som profeten har, udover at være Guds sendebud, det vil sige være rasul, være nabi, udover at han ikke får åbenbaring direkte for Gud i den forstand, så har han alle de egenskaber, som profeten sallallahu alaihi wa sallam havde. Verset siger, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ
Da er sandelig kommet en profet fra jer selv, Azizun alihima anittum. Det er hårdt for ham, det er svært for ham, når I fejler, når I taber, det vil sige på den vej, som I, det er meningen, at vi skal gå og komme tættere på Gud. Når man fejler, når man ikke gør det, som man burde gøre, så er det hårdt for profeten. En ting er, at man nogle gange selv kan blive ked af det. Nogle af de har lagt tingene til siden og er fuldstændig ligeglade med, hvad der sker i forhold til deres spirituelle udvikling. Men for de er, som der til en vis grad bekymrer os om det, så bliver man ked af det, når man går den forkerte vej. Det kan være, at man ikke altid gør det rigtigt, eller afholder sig fra det, som man burde afholde sig fra. Men man prøver, og hvis man fejler, så fortryder man det. Det er det mindste tegn på, at man har i imaden. Nogen, og det har vi også beretninger om, så det er ikke et nyt spørgsmål, om hvad så, hvis man ikke altid gør det, som man burde gøre. Man fejler, nogle gange gør man ikke det der wajib, nogle gange kommer man til at gøre noget, som der har om. Er man så ikke troende længere? Og det, som vi, vores imamer har svaret til det her spørgsmål, er, at så længe at man fortryder, så længe at man kan se det forkert, så er man stadigvæk på den rigtige vej, så er der stadigvæk håb for en. Der, hvor det går galt, det er, at når man ikke længere kan se, at det er forkert. Når man mener, at det, man gør, er det rigtige, og det har vi masser af eksempler på, rundt om i verden og ikke mindst i vores eget samfund. Folk, der gør noget forkert, og ikke nok med, at de gør noget forkert, så fremskynder de også det forkerte og prøver for andre til at acceptere det ligeledes. Så det mindste er, at man i det mindste fortryder. Ikke nok med, at vi selv fortryder det. Profeten sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam sørger over det, når vi udfører noget forkert. Ikke fordi det påvirker ham. Han har gjort sit. Han har ikke det mindste på nogen som helst måde fejlet. Så det er ikke fordi, at der er noget fra hans maram, der bliver taget af. Eller at han misser en belønning, som han kunne have fået, fordi vi nu har udført den her dårlige handling, eller ikke har udført den her gode handling. Intet har det med profeten at gøre på den front. Men udelukkende, fordi at han bekymrer sig så meget om de troende, så sørger det ham, når det her sker. Det er ligesom forældre, når de kigger på deres børn og ser, at deres børn gør noget forkert. Det er ikke, fordi det påvirker forældrene nødvendigvis. Hvis vi tager et eksempel, hvor det ikke påvirker forældrene på nogen som helst måde. Men alligevel sørger de over, at børnene gør noget forkert. Hvorfor? Fordi de håber det bedste for dem. Det er så langt inde i deres sjæl, at uanset hvad børnene gør, så vil de altid have det bedste for børnene. Selv hvis det ikke påvirker forældrene. Selv hvis det nogle gange er det, som der generer forældrene. Hvis et barn for eksempel, fordi de er som der har småbørn, eller har haft småbørn, eller kender nogen, der har småbørn. Hvis barnet ikke kan sove hele natten, og ligger og græder, og har ondt, og hvad ved jeg. Er der nogen forældre, der bare kan lægge sig ned og tænke, jeg skal stoppe næste morgen, så jeg er ligeglad med mit barn? Hvilke forældre kan gøre det her? Hvorfor? Fordi de bekymrer sig om det her barn. Og det er bare et helt basalt eksempel. I kan selv finde på masser af andre eksempler, der hensøger til samme pointe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, azizun alihima anettum, harisun alaikum. Han håber så meget som muligt, at I udfører det, som der er godt. Mere end vi selv gør. Vi håber, at vi bliver gode mennesker. Inshallah, en dag skal vi nok gøre det rigtige, og forhåbentlig gør vi det rigtige. Profeten håber det mere, end vi selv gør. Vel mu'minina raufun rahim. Barmhjertig over for de troende. De her egenskaber, jeg lige har nævnt, er ikke kun i forhold til profeten, sallallahu alaihi wa sallam, men som nævnt, også i forhold til Amirul Mu'minin. Bekymrer sig om de troende, bekymrer sig så meget, at man nogle gange tænkte, at det her, det er ud over, hvad der overhovedet er, ikke kun hvad der er obligatorisk for personen, men hvad der overhovedet er muligt for personen at kunne holde øje med. Nogle gange vil profeten bebrejde sig selv, at folk gjorde noget forkert. På trods af, at det slet ikke havde noget som helst med ham at gøre. Det er folk, der har gjort noget forkert. Og han har gjort alt, hvad han kunne gøre for at retlede dem, men alligevel bebrejdede han sig selv. Og tænkte, hvis jeg havde gjort noget anderledes, så kunne det måske have været, at de ikke ville have gjort det her. Begyndte at bede ekstra, lave flere duaer for eksempel. Udover at profeten brugte det meste af sin dag, og det meste af sin tid på bøn og duaer, som der er selvfølgelig en parentes, så folk ikke misforstår det, så betyder det ikke, at han kun stod og bedte, eller kun sad og læste duaer. Profeten arbejdede hårdt, Amirul Mu'minin alaihi salam arbejdede hårdt. De fleste af imamerne arbejdede hårdt,
og var faktisk nogle af deres tids rigeste folk. Så når vi læser om, at de ikke havde nogen penge, så er det ikke, fordi de ikke havde nogen penge. Det er ikke, fordi de gik til bistandskontoret og ikke fik nogen penge. Med vores termer, så var de masse millionærer, men de gav alting væk. Derfor havde de ikke nogen penge. Og når vi siger, at de bad så meget, hvordan kan det så være, at de kan bede så meget, når de arbejder så meget? Noget af det er, nogle af de tawfiqat, som Gud giver til hans awliya, til hans venner, til dem, som der virkelig er tæt på ham, at de kan udføre ting, som normale mennesker måske ikke nødvendigvis vil kunne udføre. Men udover det, så er der også ekstrem planlægning af sin tid. At man bruger sin tid 100% optimalt. At man ikke spilder et sekund. Hvilket er noget, som de fleste af os, måske i forhold til vores studie, i forhold til vores arbejde, kan ikke genkende til. Men når det kommer til vores fritid, så er det ikke altid, at vi bruger tiden lige optimalt. Og sådan er det for de troende. De troende skal have et program, både for deres arbejde, for deres studie, for deres islamiske udvikling og for deres fritid. Nu nævnte jeg, at det her vers gør sig gældende for Amir al-Mu'minin a.s. Og hvis vi tager den videre, så gælder det for de efterfølgende imamer, helt op til den 12. imam, Imam al-Mahdi, ajallallahu ta'ala farajuhu sharif. Og i forhold til vores imam, så en ting, vi skal være opmærksom på, noget som der er vigtigt, at vi tænker på, når vi beder Gud om at fremskynde hans genkomst, er, at vi rent faktisk ønsker, at han kommer tilbage. Og det lyder måske rigtig basalt. Men for mange af os er det i virkeligheden noget, som vi egentlig ikke tænker særlig meget over. Vi siger, at vi ønsker, at han kommer tilbage. Så kunne man stille sig selv det spørgsmål. Hvis vi har tilstand X nu, og tilstand Y er, når imamen kommer tilbage, hvilken forskel vil det gøre? Hvilken forskel vil det gøre, om imamen er tilbage eller ikke er tilbage? Hvorfor er det nødvendigt, at imamen skal komme tilbage? Og så længe vi ikke kan svare på det her spørgsmål over for os selv i det mindste, så vil vores dua aldrig nogensinde være helhjertet. Det vil bare være tom snak. Vi siger noget. Gud kan jo godt se, hvad der er i vores hjerter. Gud bliver ikke snydt af, at vi beder på overfladen, at vi faster på overfladen, at vi er religiøse på overfladen, ligesom vi andre bliver snydt af de her overfladiske ting. Gud kan se, hvad der er i hjertet. Gud kan se, til hvilken grad man har oprigtighed. Om det er 5%, 10%, 50%, 85%, 100%. Alt det her kan Gud se. Og Gud svarer ens bønder til samme grad, som der er oprigtighed bag det. Det vil sige, hvis man virkelig forstår, hvad man siger, og virkelig mener det oprigtigt, som for eksempel, når vi læser de her forskellige duaer, de duaer, som vi har i med førtøjelsen, og andre duaerbøger, så er det en form for vejledning til os, så vi forstår, hvordan man bedst muligt kan tale med Gud. Hvad det bedste at bede om er. Det er ikke fordi, vi ikke må tale med Gud med vores egne ord. Jamen, det er den rigtig gode ting. Og det burde vi også gøre. En af de ting, vores lærte anbefaler os, er, at vi selv taler med Gud dagligt. At vi taler med vores imam dagligt, og får den her forbindelse med Gud, men får den her forbindelse med imamen. Men alligevel er vi begrænset. Vi kan ikke se lige så klart og lige så tydeligt, som for eksempel profeten kunne, som for eksempel imamerne kunne og kan. Så derfor har vi nogle gange brug for en vejledning til, hvordan den bedst mulige måde at tale med Gud er på, og som vi også kan få inspiration til, når vi selv taler med Gud, når vi bruger vores helt egne ord, at det bliver inspireret af den måde at tale på, at de ønsker. Hvad er det, der er godt at ønske? At jeg for eksempel består min eksamen? Er det godt at ønske? Eller er det godt at ønske, at jeg får den her bestemte bil? Eller det her bestemte hus? Eller hvad er det overhovedet, der er godt at lave dua om? Lad mig kigge i de her forskellige dua, og finde ud af, hvad er det, imamerne bad om? Og gå lidt i dybden med det. Hvorfor er det lige præcis de her ting, de beder om? Er det tilfældigt, eller er det ikke tilfældigt? Og hvis det ikke er tilfældigt, hvad er grunden så til det? Hvorfor er det, de beder om lige præcis de her ting? Og hvorfor er det lige præcis de her ting, der bliver nævnt? Som for eksempel Layli al-Qadr, som der var her i forgårs aftes, og som der også er den anden af i aften. Hvorfor er det mustahab at læse ziyarat for Imam Hussein a.s., både Layli al-Qadr og andre særlige aftener? Hvorfor er det noget, der mustahab lige præcis ziyarat i Imam Hussein? Hvorfor ikke Imam Ridder? Hvorfor ikke for profeten?
Alle sammen var gode mennesker. Der er et budskab med det her. Der er et budskab, som vi skal tage fat i, som vi skal lære af. Og præcis på samme måde er det i forhold til alle de andre duaer, og alle de andre sætninger, der er i de forskellige duaer. Der er et budskab, vi skal tage fat i. Der er en grund til, at det bliver nævnt på den her måde. Der er en grund til, at vi skal være opmærksom på de her ting. For eksempel Joshan al-Kabir, som hvis man har svært ved at skulle læse hele den her dua, i det mindste kan man læse noget af den her dua. En side, en halv side. For i det mindste til en vis grad at få del i den her belønning. Og udover belønningen, så kan man tænke over nogle af de ting, der står. Når man læser de her forskellige navne, som Gud har, hvad er pointen med det her? Hvorfor er det, jeg skal vide, at Gud har det her navn? Hvis Gud virkelig har den her egenskab, som I ved, Guds navn er ikke navne, som vi bruger navne. Guds navn er egenskaber. Så når Gud har den her egenskab, hvilken konsekvens har det så? Hvilken påvirkning har det på min dagligdag? For ofte adskiller vi de her ting. Vi adskiller vores religiøse liv med vores daglige liv. Og det er præcis her, hvor vi begår en kæmpe stor fejl. Fordi virkeligheden er ikke adskilt. Der er ikke noget, der hedder virkeligheden i moskeen og virkeligheden uden for moskeen. Når vi er sammen med de religiøse venner, så er vi religiøse. Når vi er sammen med de ikke-religiøse venner, så gør vi noget helt andet. Gud er alle steder. Og alting kommer vi til at se efter vores død. Så det kommer ikke til at gøre nogen som helst forskel, om vi var det ene sted eller det andet sted. Hvis vi virkelig står fast på de her principper, så skal vi praktisere dem alle steder, under alle omstændigheder. Når imamen, ajallallahu ta'ala faraju sharif, kommer tilbage, så er der en del af jer, der har læst og hørt om, at der vil ske en stor udvikling. Det er en af de ting, der vil ske. For eksempel teknologisk udvikling. Måske 100 gange så meget udvikling, som der har været i den seneste årrække. Hvilket er ud over det, som de fleste overhovedet kan forestille sig. Og mange dvæler ved det, og glemmer, at der rent faktisk er noget, der er meget vigtigere end det her. Hvad er det, der er vigtigere end den teknologiske udvikling? Den spirituelle udvikling? For hvad er formålet overhovedet med vores liv? Hvad er det overhovedet, vi er sat i verden for? Er det for, at vi kan lave en bil, der kan køre lidt hurtigere? Eller et hus, der er lidt større? Eller bruge lidt mindre energi? Er det her overhovedet et mål i sig selv? Det er værktøjer, uden tvivl er det nogle gode ting. Men hvad er det, der er formålet med det hele? I sidste ende, når vi sætter hele regnestykket sammen, lægger alle tallene sammen, ganger, dividerer, plus og minus, hvad er det, der i sidste ende skal stå tilbage på papiret? Det, som der i sidste ende bliver spurgt om, det er i forhold til ens tro. Hvad troede man på? Hvad gjorde man? Hvilke principper handlede man ud fra? Og alt det andet, det er noget, der er forbigående. Som for eksempel, hvis man tager et tog fra København til Aarhus. Lad os sætte det som et eksempel. Så ser man, at de har et rigtig godt kafeterie. Så drikker man en kop kaffe. Så drikker man en kop kakao. Så ser man, der er en god chokoladebar. Så spiser man, noget fra bageriet, osv. osv. Og synes, at det er fantastisk. Og så er der nogen, der spørger en, hvor er du egentlig, du skal hen? Det har jeg glemt. Så hvorfor er du overhovedet på toget? Hvad er pointen? Og så kan maden være lige så god, som du overhovedet kan forestille dig. Og det, du har drukket, kan være lige så godt, som du overhovedet kan forestille dig. Men hvad nytter det? Hvis du ikke ved, hvor du skal hen, og hvornår du skal være der, og hvorfor du overhovedet skal derhen, måske skulle du en helt anden vej. Hvis du skal til Tyskland, så nytter det ikke noget, at du tager toget til Aalborg for eksempel. Så kører du forkert. Du kommer for sent til din aftale. Og det her, det lyder rigtig basalt, og det er noget, som vi alle sammen ved. Når jeg siger det her, så er det ikke fordi, der er nogen, der tænker, mashallah, han har lige opfundet den dybe tallerken. Det er noget, som vi alle sammen ved. Problemet er, at vi glemmer de her ting. Lige så snart vi kommer ud af moskeen, så glemmer vi det her. Lige så snart, at vi står op en morgen og skal på arbejde eller i skole, så glemmer vi det her. Når vi er på arbejde, når vi er i skole, så glemmer vi det her. Og så finder vi os selv nogle gange, efter flere timer måske, hvor vi ikke har lagt mærke til de her detaljer. Og lige pludselig stopper op og tænker, hvad er det egentlig, jeg har gang i? Hvorfor er det egentlig, jeg gør det, som jeg gør? Hvorfor er det, jeg siger det, som jeg siger?
Hvad er formålet med det overhovedet? Ud fra de principper, jeg har, så burde jeg ikke handle sådan her. Men hvorfor gør jeg det alligevel? Og det er fordi, vi mangler opmærksomhed. De fleste af os, der sidder her, hvis ikke alle sammen, alle os, der sidder her, ønsker det bedste for os selv. Har fundet ud af, at islam er den rigtige religion. Shia-islam er den rigtige religion. Der er 12 imamer, osv. osv. Følger en manager, alle de her forskellige ting. Hvorfor er det så, at vi ikke alligevel er perfekte? Vi har tidligere talt om det her. Det er muligt, at man opnår perfektion. I det mindste til den grad, man gør alt det, der er wajib, og holder sig fra alt det, som der er haram. Det er muligt. Det er muligt for dig og mig, helt almindelige mennesker. Vi taler ikke om de ekstremt høje grader af perfektion, som profeterne, imamerne har opnået. Den helt basale grad, gør det, der er wajib, holder sig fra det, der er haram. I enhver situation. Er det muligt? Ja, det er muligt. Og der er folk, der har gjort det her før. Og der er folk, der stadigvæk til den dag i dag gør det her. Hvorfor er vi ikke blandt dem? Mangel på opmærksomhed. Hvorfor mangler vi opmærksomhed? Fordi vi har glemt, hvad målet er. Ikke at vi har glemt det 100%. Når vi sidder og tænker os om, så ved vi godt, hvor det er, vi skal hen. Hvor det er, vi skal ende. I sidste ende, så er der noget, der hedder døden. Der er efterlivet og alle de her forskellige ting. Men i øjeblikket, når vi er i gang med livet, så glemmer vi de her ting. Og det er nogle af de ting, som vi skal være opmærksom på, for at vi kan opnå den her perfektion. I hukom døden. I hukom, hvad formålet er. Mind os selv om det her konstant. Mind hinanden om det her konstant, for at man kan opnå den her form for perfektion. Og når vi taler om spiritualitet, så er det ikke tomme ord. Tit så hører man nogen, der snakker om, at det var en spirituel oplevelse. Og med det mener de, at det var noget, som der var følelsesladet. Og følelser er en del af vores liv, en del af vores eksistens, og det er fint, men det er ikke det, som spiritualitet er. Spiritualitet er det, som Gud har defineret. Det vil sige, at man opnår nærhed til Gud. Vi at gøre det, der er wajib, først og fremmest, det er obligatorisk. Ved at holde sig for det, der er haram, det vil sige, det, der er forbudt, først og fremmest. Og derefter, som de fleste af jer har måske hørt det her før, derefter udfører mustahabat de anbefalede handlinger til den grad, man har energi til det, og ud over det, have akhlaq, de personlige egenskaber, de personlige etiske egenskaber. Hvorfor er det nødvendigt også at have de personlige etiske egenskaber? Er det kun mustahab? Er det virkelig noget, der er nødvendigt? Ja, det er nødvendigt. Udover at der er en del lærte, der mener, at man bliver straffet for at have dårlig akhlaq. Når jeg siger dårlig akhlaq, så er det ikke kun i forhold til manier. Personlige egenskaber. For eksempel hasad, misundelse. For eksempel sur al-dhan, at man tænker dårligt om andre uden nogen grund til det. Selve det i sig selv kan man blive straffet for. Jeg siger ikke, at alle lærte er enige om det her. Men nogle lærte mener det her. Så det mindste er, at vi er opmærksomme på det. Det er en ting. Og selv hvis vi siger, at man ikke bliver direkte straffet for det. Hvis man gør det der wajib, holder sig for det der haram, så er det stadigvæk ikke nok til at opnå de her egentlige spirituelle stadier. Hvorfor? Fordi man ikke på nogen som helst måde i forhold til ens personlige jeg, det vil sige ens rigtige jeg, ens sjæl, er i overensstemmelse med imamerne. Når vi siger, at vi gerne vil opnå nærhed til Gud, nærhed til profeten, nærhed til imamerne, hvad mener vi så? Er der nogensinde nogen af jer, der har tænkt over, hvad vi mener, når vi siger nærhed? Mener vi fysisk? Det vil sige, hvis jeg for eksempel gerne vil opnå nærhed til profeten, så tager jeg til Medina, så er jeg rigtig tæt på profeten. Er det det, vi mener? Så alles ude, de for eksempel tættere på profeten, end vi er, fordi de fysisk er tættere på profeten. Er det sådan, det fungerer? De er tættere på Gud, fordi de er tættere på Kaaba, end vi er. Så når vi beder til Mekka, mod Mekka og beder mod Kaaba, så er vi længere væk end alles ude for eksempel. Er det sådan, det fungerer? Er det fysisk, vi taler? Eller taler vi om, at man opnår de egenskaber, som de har? Jeg vil gerne opnå de guddommelige egenskaber. Jeg vil gerne opnå de egenskaber, som profeten havde. Som imamerne havde og har. Er det det, vi taler om? Hvis det er det, vi taler om, så er det ikke nok, at man bare stiller sig ved siden af deres grav og laver ziyarah for eksempel. Det er godt. Det er rigtig godt, og man får masser af belønning for det. Men det er ikke nok. Det er ikke nok, at man bare tager over og laver ziyarah. Rigtig mange af os, og måske særligt den ældre generation, har
haft en tør tilgang til religion. Det vil sige, at man tror, at hvis man beder, faster, ikke spiser svinekød og laver ziyarah, så alhamdulillah, man er en rigtig god muslim. Og rigtig mange af os, selv til den dag i dag, har det samme syn på tingene. Hvis vi ser en, der beder, faster, ikke spiser svinekød og måske også laver ziyarah, så er de rigtig gode muslimer. Og det er ikke nok. Det er ikke fordi, det er dårligt, men det er slet ikke nok. Den her person er til en vis grad praktiserende. Men at kalde den her person for en virkelig troende, en der har forstået religion langt fra, det er slet ikke nok. Og lad mig give jer et helt basalt eksempel. Når vi laver ziyarah, så gør de fleste af os det, at vi tænker, vi skal kæmpe os vejen ind til Rari, så vi kan holde fast i Rari. Hvorfor? Fordi vi skal opnå nærhed til imamen. Har jeg ret, eller har jeg ikke ret? Når jeg siger det nu, så giver det ikke mening, og de fleste af jer vil måske godt kunne forstå, at det ikke er det, vi i virkeligheden burde søge. Men når vi er i situationen, er det det, vi føler, eller er det ikke det, vi føler? Det er det, man føler. Hvorfor? Fordi man hele tiden har fået det at vide. Fordi man hele tiden ser, at de andre gør det. At det handler om at komme tæt på imamen. Fysisk tæt på imamen. Hvorimod, at dem, som der virkelig har forstået det, de ikke kæmper med alle de her folk, der nu står og slås rundt om deri, men i stedet for at opnå de egenskaber, som imamen havde, eller prøver at opnå de her egenskaber, som imamen havde. For eksempel opnå tålmodighed, have husnad væren, og så videre og så videre. Og som nu, når jeg nævnte, jeg vil nævne et eksempel i forhold til ziyarah. Når man gerne vil lave ziyarah, så sker der det, at man går ind, og som sagt, kæmper om at nå deri. Og så går man ud igen, og alhamdulillah, så har man fået den her spirituelle følelse, som mange taler om. På et tidspunkt var der en, der ved indgangen til en af de her haram, stillede sig, og hans venner, de gik ind og lavede ziyarah. To en time, halvanden time, hvor lang tid det tog. Så kom de ud igen, så de, at deres ven stadigvæk stod udenfor en. Og de spurgte ham, hvorfor går du igen? Så han, jeg ikke fået tilladelse endnu. Skal man have tilladelse for at gå ind? Ja. Man skal have tilladelse for at gå ind og lave ziyarah. Hvor mange af os læser Ithna Duhul? Og når jeg siger Ithna Duhul, så er det ikke kun dem, som der står i Mafatul Jannan. Hvis man ikke kan huske dem, hvis man ikke har lært dem, hvis man ikke har teksten foran sig, fint nok. I det mindste sig noget fra hjertet. Spørg om tilladelse til at gå ind. Og hvordan ved man, at man har fået lov til at komme ind? Er der nogen, der åbner døren for en? Hvordan foregår det? Vores lærer siger, at når man får en sorg i hjertet, så ved man, at man har fået lov. Hvad så, hvis man ikke får det her? Så har man ikke fået lov. Så burde man ikke gå ind. Hvad skal jeg så gøre? Jeg kommer for at lave ziyarah, jeg har ikke fået den her følelse. Hvad skal jeg så gøre? Vores lærer siger, at det er godt, hvis man laver dua for andre særligt. Lav dua for, at andre opnår det, som de gerne vil opnå, for at de opnår den rigtige tro, handler korrekt, bliver tilgivet deres synder, og så videre og så videre. Har den her omtanke med andre folk, som vi nævnte, at profeten sallallahu alaihi wa sallam havde, som imamerne havde her. Og via det, så når man inshallah til et stadie, hvor man får den her sorg i hjertet, man får tilladelse til at gå ind. Og når man får tilladelse til at gå ind, så er det en helt anden verden. Så bliver man ikke hurtigt træt af at læse en side hjertet for eksempel. Og man taler rent faktisk med imamen, og man forstår, hvorfor det er, man er kommet. Man er ikke kommet, fordi man skal klistre sig til noget metal, men fordi man rent faktisk prøver at opnå de egenskaber, som den person, der har begravet her, opnåede. Det sidste, jeg vil nævne er, i forhold til, eller det sidste eksempel, jeg vil nævne, er i forhold til nogle af de dagligdags ting, vi gør. Som for eksempel, når vi laver sjov med hinanden. Tit så sker det, at man laver sjov på en ikke-islamisk måde. Og mange af os lægger desværre ikke engang mærke til, at det ikke er islamisk. Når man laver sjov med andre, for eksempel. Og det er noget, man skal være opmærksom på. Et af de principper, vi har fra islam, det er, at man skal behandle andre, sådan som man selv gerne vil behandles. Og det er måske noget, vi også har hørt fra andre religioner, men det er også noget, som vi har.
i islam. Og prøv at forestille jer, hvis vi kun handlede ud fra det her ene princip, hvordan verden ville se anderledes ud. At man behandlede andre sådan, som man selv vil behandles. At man ønsker for andre, som man ønsker for sig selv. Og det er i virkeligheden en stor del af det, som islam handler om. At komme ud over ens personlige grænser. Ud over ens personlige jeg. Jeg vil gerne det her. Jeg vil gerne det her. Jeg. At man kommer lidt højere op. Og ser tingene, måske ikke 100%, men til en vis grad fra et guddommeligt perspektiv. Ser tingene sådan, som skaberen gerne vil have, man skal se tingene. At man kun er en blandt mange. Hvorfor er det lige mig, der skal have de her ting? Ikke fordi man ikke skal have det. Det er der ikke nogen, der siger. Men hvorfor er det lige mig kun? Hvorfor er det kun mig, verden handler om? Der er også andre mennesker i den her verden, inshallah, de også får rigtig gode ting. At man rent faktisk for ens hjerte ønsker godt for andre mennesker. Selv dem, som der måske på overfladen ikke går den rigtige vej. Når vi hører vores lærte lave dua, så hører vi, at de ønsker, at de, der er vildledte, bliver retledt, og hvis de ikke bliver retledt, at de får deres straf. Som anden mulighed, ikke som første mulighed. Det vil sige, til den grad det er muligt, så ønsker man, at de bliver retledt. Selv dem, der bekæmper islam. Til den grad det er muligt, må Gud retlede alle sammen. Inshallah os, og inshallah alle andre. Og hvis de ikke kan blive retledt, må Gud give dem den straf, som de fortjener. Og et eksempel, et af de tydeligste eksempler, vi har, er fra Amir al-Mu'minin, sallallahu alaihi wa, hvordan han selv rent fysisk gik i profetens fodspor. Og det er en af de her detaljer, man skal lægge mærke til. Nu nævnte jeg det her med du'a før, hvor man skal lægge mærke til detaljerne. Hvorfor står det, som det står? Hvorfor gjorde Amir al-Mu'minin, alaihi salam, som han gjorde? Han kunne sagtens have gået efter profeten, men når han går i profetens fodspor bogstaveligt, til den grad, at folk nogle gange troede, at der kun var én person, der var gået et bestemt sted hen, og når de kommer hen, finder de ud af, at der er to personer. At han bogstaveligt går i profetens fodspor, så er det ikke, fordi det fysisk er nødvendigt, og hvis han ikke gjorde det, så vil han brænde i helvede. Sådan fungerer verden ikke. Det er for at lære os, at selv til den grad, at han fysisk går i profetens fodspor, så er det nødvendigt at følge efter profeten. Sådan så når det kommer til nogle af de her ting, som der er guddommeligt bestemt, Gud har sagt, at det her er wajib. Gud har sagt, at det her er haram. Så tvivler vi ikke længere. Så ved vi, at det er det rigtige at gøre. Fordi når Amir al-Mu'minin a.s. selv gik i profetens fodspor, som der slet ikke var nødvendigt på nogen som helst måde, fordi han vidste, at det var det bedste. Alt, hvad profeten gjorde, var det bedste. Så ved vi, at når det kommer til de her tydelige ting, som det der wajib, som det der haram, så er vi uden tvivl dem, som der gør præcis det, som Gud har sagt. Fordi vi ved, at det er det rigtige. Fordi vi ved, at det rent faktisk er det bedste. Og det er en af de overbevisninger, som man er nødt til at arbejde med sig selv, for at komme frem til. Det er ikke noget, der kommer automatisk. Det er ikke noget, der kommer ved, at jeg fortæller noget, eller ved, at andre fortæller en noget. Det er noget, man skal tænke, sætte sig ned og tænke med sig selv omkring, hvordan den her verden hænger sammen. Omkring de ting, som man på overfladen siger, at man tror på. Og tage konsekvensen af nogle af de her ting. Hvis Gud eksisterer, hvis Gud er alvidende, almægtig, den der har skabt alt, den der ved alt, hvem ved så bedst, om jeg skal gøre det ene eller det andet? Og når man sætter sig ned og tænker over nogle af de her ting, så er der rigtig mange ting, der bliver klar for en. Og så er der måske rigtig mange af de spørgsmål, man har i hovedet, som der bliver væk. Fordi det besvarer sig selv, det er klart, det er tydeligt, at når samfundet prøver at dreje ind i en retning, så holder man fast som en klippe. Som for eksempel, nu har jeg måske set det i dag, når et parti går ud og siger, at deres linje er mere eller mindre totalt modsat af, hvad den var for 5 eller 10 år siden. Og hvem kunne forestille sig det for 5 eller 10 år siden? For de af som der er forstand på politik, så tror jeg, at de fleste vil være enige med mig i at sige, ingen. Og hvordan kan man komme så vidt? Hvordan kan man ændre sin mening så meget? Fra at have en mening til at have en helt anden mening. Hvorfor? Fordi folk siger det her. Så det viser, at i virkeligheden har man ikke noget holdepunkt. Man har ikke noget sted at stå fast. Man har ikke nogen værdier. Ens værdier, det er, hvad folk går og siger. Og hvilken stabil værdi er det,
at man følger, hvad folk går og siger. Den ene dag siger de en ting, den anden dag siger de noget andet. Nogle gange kan det være, at de har ret. Nogle gange kan det være, at de siger noget forkert. Kan man bygge sit værdisæt op på, hvad folk går rundt og siger? Hvad folk mener? Eller burde man bygge det op på noget, som der er stabilt? Noget, som der er fast? Noget, som der aldrig nogensinde kommer til at ændre sig? Uanset hvordan alt andet i verden ellers kommer til at ændre sig, så ændrer det sig ikke. Hvorfor? Fordi det kommer fra den, der har skabt alt det, som der ændrer sig. Inshallah, vi kan tage ved lære nogle af de her eksempler, som historien giver os. Og med det vil jeg heller ikke tage meget mere tid. Sende salawat over Muhammad og alle Muhammad.